HTC Titan rammer snart de danske butikker, og det er noget af en kæmpe, der kommer, som navnet antyder. Skærmen er hele 4,7 tommer stor, og er så lidt større end de største på markedet herhjemme lige nu. HTC's egen Sensation ligger på 4,3 tommer, og holdt op sammen med den, så ser man altså markant forskel på de to modeller. Endnu større forskel ser vi, når vi holder Titan op ved siden af iPhone 4. Til sammenligning ligner iPhone 4 jo noget fra miniputternes land. Titan har Windows Phone Mango, et styresystem, der er ret meget anderledes end det, vi ser i iPhone, Android og Symbian. Startskærmen er bygget op af paneler med adgang til diverse funktioner. For eksempel PeopleShop, hvor alle ens kontakter og venner fra sociale medier findes med info og opdateringer. Man kan også se, hvem man har senest har været i dialog med, hvad enten det er opkald, sms eller mail. Med det gamle Windows Mobile kunne man drag and droppe musikken direkte over i telefonen. Det kan man ikke med Windows Phone, hvor man er låst til at bruge Zoom. Også billeder og podcast skal overføres via Zoom. Med tjenesten SkyDrive, Microsofts opbevaringslager i skyen, er det faktisk muligt at streame sin musik til telefonen. Det ligner ikke noget, der er helt optimeret til det endnu, men det er der, så det bliver spændende at se, om de kan få succes med sådan en streamingtjeneste, som også Apple er på vej med til iPhone. Med Mango-versionen får vi dansk menu og dansk sprog til tastatur og ordbog. Det gør ganske enkelt en verden til forskel, når det gælder brugeroplevelse. Brugeroplevelsen er også høj, når det gælder web, takket være den store skærm, men det er så for dårligt, at teksten ikke tilpasser sig skærmen, når man zoomer ind. Et dobbelttab på skærmen kommer man dog langt med, når man skal læse. Noget andet, vi får lettere ved at bruge, er Marketplace med app. Udvalget er stadig dårligere end i App Store og Android Market. Det gælder både kvantitet, hvilket dog godt kan leve med, men også kvalitet, hvilket er lidt svært at sluge. Dog så kan Windows Phone prale af at have det bedste spil, jeg har prøvet til en mobil, nemlig det dansk udviklede Tentacles. Et simpelt koncept, der er uhyre vanedannende og til tider ganske skummelt. HTC Titan står til at ramme de danske butikker inden for rigtig kort tid, og har man en af de tidligere Windows Phone 7-mobiler, så vil man også kunne opdatere den til Mango inden for nogle få dage.